Hold da kæft. Øj, den er lige ved at knække under. Øj, du kæft. Er det anden? Knække? Ja, den lader lige sådan. Hvad er der på den nu? 200 kilo? Kom i benene. Det kan jeg ikke. Ej, det kramp i hoften. Jeg hedder Jan Gintberg, og sammen med mine gode venner Michael og Jesper, vil vi forsøge at gennemføre turen til det nordligste Norge på tre elmotorcykler. Velkommen til Giv mig strøm, 11 dages eltur til Nordkapp. Der er en fantastisk og varieret natur heroppe. Kilometerne forsvinder umærkeligt under vores hjul, og ja, den opmærksomme ser vil selvfølgelig se, at vi stadigvæk kun kører to motorcykler, selvom den tredje netop kom i gang med at lade igen. Men det er fordi min unikke evne til at skabe dårlig teknikkarma åbenbart fik nummer to cykel til at beslutte sig for at give os endnu et benspænd, som Michael han ville have udtrykt det. Det virker ikke. Nej. Prøv at se, Martin. Selv hvis man hiver det strøm ud, så er der stadig... Den er trukket. Hvor var den der? Kunne man hive den ud sådan relativt nemt, den sikring dernede? Ja. Skal vi ikke lige gøre det? Så altså, ikke nok med at cykel 2 nu sandsynligvis har brug for specialisthjælp. Vi er også havnet et sted, hvor de offentlige ladestandere åbenbart ikke virker. Men så handler det, ligesom i livet generelt, om at finde alternative løsninger. Vi skal nemlig nå til Fauske inden aften. Hvorfor tror jeg, at man holder en telefon hen til en Tesla-stander, og så ringer den op? Det er fordi, der ikke er noget nummer, jo. Det tænker jeg. Jamen, de har lavet det sådan, at man bare holder telefonen hen, så ringer den selv op. Selvfølgelig gør den ikke det. Selvfølgelig, der er der ingen, der, Tesla gider der ikke, at der er nogen, der ringer til den. Ja, der er meget modstand på en eller anden måde i kampen om at nå det op på el. For service, please call, og så har man telefonnummer. Ja, det er lige. Så skal vi jo køre ind til et autoværksted, ja. Og prøve at lave fordeler, låne nogle juicebooster, ikke? Præcis. Der er langt til Nordkapp lige pludselig. Jeg har købt nogle juicebooster hjemmefra. Det er sådan en slags omformer, der gør, at vi er i stand til at lade steder, hvor de har kraft. Altså strøm, som er trefaset, og ja, bare glem det. Jeg kører ud til et lastbilværksted, hvor jeg gætter, de må have sådan et stik til deres tunge værktøj. Se nu der. Den der. Den er master. Må vi betale for at låne juice? Ja. Fantastisk. Nå. Oh, men det er lidt kaotisk, når de offentlige ladestander, de ikke virker. Nej, så er det lidt smule kaos. Vi startede med tre motorcykler. Nu er bare to. Nu er der to, og den ene er begyndt at sætte lidt ud. Okay. Hvad fanden sker der? Tag dig telefonen. I et butterøv. Altså seriøst, hvis vi er ude i... Ja. Endnu en, der dør, ikke? Imens jeg har indyndet mig i det norske trokkermiljø, er de andre i mellemtiden i gang med at finde en helt ny og alternativ kilde til vores livgivende strøm. Tak. Hej. Hallo. Vi er på elmotorcykler. Vi er på vej til Nordkapp. Ja, okay. Vi skal have strøm, og det har vi lidt problemer med. Oh. Den ladestander her, den fungerer ikke. Har I ikke kraft her? Strøm? Ja. Godt, hej. Kan vi låne noget af jer? Ja. Godt, du kan. Skal vi se, hvor vi skal vi få os? Yes. Så der er tre for os, ja. Ja. Hvad vil du sige, Er det elmotorcykler? Ja. Så kult. Men... Ja, det er jo kult, men... Synes du? Ja. Det siger du nu. Men sig mig en gang, findes der overhovedet ikke fem ledere i Norge? Jeg har både tre fas og fire, altså masse forskjellige faser. Når jeg har røde kontakter, så er det blåe. Men de ser annerledes ut. Okay, jeg skal prøve. Nei, du må ikke gå an. Det er det samme.
Det er jobbet ut sånn her. Ja, ser du det? Men hvordan? Du kan ikke ha sykkelen min hit, liksom. Nei, det er det. Nei, ja, da må vi kjøre den inn her. Det finnes da vel 5 minutter. Ja, det er det. Det er 5 minutter. Det er helt normalt i Danmark. You don't charge like this in Norway? Ja. Det virker. Fantastisk. Ej, hvor er det fantastisk. Tusind tak, som man siger på norsk. Værsgo, som vi siger på norsk. Så kan man nemt tage på ferie i Norge. Ja, det er det. Nå, men vi ses om 48 minutter. Det er som om, at ordet service har fået en helt ny betydning. Hvor jeg lader inde i butikken. Hold kæft, hvor er det sjovt. På en af juicebusterne. Jamen, jeg har fået... Hvor er det sjovt. Hvad? Okay. Og den lader? Den lader. Prøv at høre, kan jeg få en af de andre juicebusser, så kører jeg ned på, der ligger et Scania-værksted lige hernede. Og den lader med juicebusser, der så ved vi jo, at det virker. Det virker. Og der står der Norge et eller andet, eller lader det langsomt, eller hvad siger den? Fedt. Og kæft, så er der langt til Nordkapp, ikke? Hold kæft, hvor er det sjovt. Så I står inde mellem Yankee Bar og Clickmix. Ej! Nå, til det vil sige, at den skal stadigvæk jo holde op med at køre katastrofblink. Den er stadig syg. Og det er jo bare halvdelen af dagen, det her. Det er bare halvdelen af dagen. Det er et stort stress. Det er mega stress at køre ind. Men det er sjovt. Yes, we can. Måske. Vi lader i hvert fald alle mulige steder nu og møder flinke, spændende mennesker. Og kun en gang imellem er jeg nødt til lige at ringe hjem til Jan fra God Energi. Det er ham, du ved, den alvidende opladningstrollmand. Hvad gør jeg? Den står sådan der. Det den her gør, det er, at den jo egentlig tager den samme snak med køretøjet, som ladeboksen gør. Okay. Det her tilfælde er det bare sat fast på kablet, kan man sige. Men dem skal vi jo så have en til hver motorcykel? Ja, det skal vi. Jo, vi skal have 3 af dem her. Hold nu kæft, mand. Men det... Det må I sgu tage, som I kommer frem, fordi jeg kan simpelthen ikke stå og pege på kortet og sige, lige der, der har I det. Kæft, mand. Hvordan, Martin? Du er jo dig, der er mekaniker, og det er dig, der er den mest tekniske af os. And this is Rob, off the bat. Nå, det skulle være fra en anden stiktype. Ja, ja. Jamen, ingen har sagt, at det her skulle være nemt. Om 30 år kører vi måske alle sammen på Power to X Sprint. Og så vil vi huske tilbage på det her strømeventyr og grine. Men husk nu, vi er alle startet på en lang og snørklet vej frem mod fossilfri transport. Charging. Ja. Vi skal bare køre ned til de andre og du ved, lige få en kop kaffe og snakke livet igennem. Vi gør det. Hold kæft, mand. Men det er jo fantastisk. Men det er stadigvæk 2022, som man har lyst til at sige. Altså hver eneste gang, der er en offentlig ladestander, der ikke virker, så er der et lille håb. Så er der en lille nisse på en motorcykel, der dør. Så kommer der selvfølgelig en anden. Den anden er jo væk. Så kommer der efter ham der. Har lige fået det til at... Ja, for jeg spurgte ham, din kollega. Nå. Se, det er langt, så står der og kigger på, at vi prøvede. Og for det der stik, den der juice boost, der virkede bare ikke andet på den anden. Okay. Og så kommer han og siger, ja, men godt tage det, fordi den, du skal komme her. Den her virker. Har I prøvet at hive sikringen? Ja, ja. Ja, hvis det ikke bliver slukket ikke engang til inden, da vi bliver kommet. Selv den norske ordensmagt er efter en kort forklaring lidt imponeret over vores alternative opladestil.
Hvor er du? Jeg er ikke i Moirana. Jeg er lige til højre for snackbarne nede ved is. Nu drejer jeg til venstre ved Royalisen. Motorcykel 2 kan faktisk godt køre, men instrumenter og havariblink og det hele kører i sin egen verden. Med errorcode 14, som alle jo ved, hvad er. Så nu må den på traileren, og efter en lille chokoladetak til truckerservice, kan vi komme videre. Tusind tak for det. Tak for lån og strøm. Vi skylder, når I kommer til Danmark, så giver vi jer strøm. Ja, det går godt gøre. Hey? Jeg skal nævne noget, så kan jeg ringe. Ja, så ringer du bare. Så plukker jeg i, hvis du kommer kørende på noget el. Det, jeg plejer at gøre, når man lader min motorcykel op, det er lige at køre ind på et Scania-værksted. Og så efter en time eller anden der, så har jeg prøvet min stik af. Og så giver jeg mig et par plader chokolade, og så lader jeg, og så er jeg klar til at køre videre. Sådan gør jeg altid. Scania, fordi du har løsningerne til at gøre tung transport til let transport. Efter at have tilbragt, hvad der føles som et lille døgn med alternative løsninger i Moirana, er vi endelig på vej igen. Michael offrer sig for gruppen på bagsædet, og vi andre finder de der rigtige steder, hvor man bare kan inhalere det bedste af Norge. Vigtigt, at man lige følger med. Altså, lige, du ved, hvordan går det med ens aktie? Ja, det er godt, men altså. Skal vi lige følge med, hvad sæt, mand? Politikken, hold kæft, der er folkemøde. Det er helt op at køre derhjemme, mand. Det er jo strækkeligt, ikke? Jeg elsker det her. Det gør jeg virkelig. Jeg synes simpelthen... Jeg kan simpelthen lige, du sidder derude. Naturen. Du sidder sgu da ved siden af mig. Du ryger lige ned der. Nej, jeg gør ej. Du er ikke ude for langt. Naturen og motor og trafik, køre, se. Man er jo så vant til at se ting på foto efterhånden, ikke? Ja, fordi folk har været alle steder, stort set, ikke? Så jeg kan huske dengang, da vi så Barcelona, da Messi han kom ind på banen, ja. Så vendte alle folk sig om med ryggen til. Og så stod de her med, jo. Nå, det er rigtigt, ja. Så ja. Vi helt staterne vendte sig om her. Vi var inde på Camp Nou, og så var Messi overtaget hjørne, og vi sad nede i det hjørne. Og det er rigtigt, ja. Du ved. 5.000 mennesker gjorde sådan her, i stedet for at se, hvordan så var det vigtigt, at man kunne pege ned. Der er Messi, han er 40 meter, 30 meter fremme, og jeg er her. Så selviscenesættelsen betyder jo betydeligt mere i vores dage, end det gjorde før i tiden. Ikke? Men selv for os hvide, middelalderne, voksne mænd, er det vigtigt. Ja. Nå, så vi er også tilfælds for... Skal vi ikke tænke lidt over det? Ja, det er kokain jo på en eller anden måde. Det der med at udveksle billeder og FaceTime og de sociale medier og sådan noget, det er jo kokain, fordi der er jo en... Man bliver jo anerkendt. Gud, hvor ville jeg gerne have været der, hvor du er. Ja, netop. Du er noget specielt. Du er noget specielt. Ej, men jeg føler mig også speciel. Men nu tager jeg en masse billeder, kigger med mig, og så sætter jeg mig ind i bilen, og så sidder jeg og fotoredigerer. Netop. Åh, Gud. Så det med at være til er måske slut for menneskeheden. Det er fordi du ved, elektronikken har gjort, at vi kan ikke være til stede. Vi er nødt til at gøre det igennem, at det skal deles, opleves, filmes, whatever. Vi har svært ved at være til stede i nuet. Jeg nyder virkelig det her moment. Hvis jeg var her i en måned, så kunne der i princippet komme en ny regering i Danmark, og jeg ville være ligeglad. Men det taler jo lidt til det, du påstod om forleden dag, at hvor jeg sagde, at du kan jo umuligt være sådan et sted her i 2 dage. Nej, jeg kunne være her i rigtig lang tid. Ja. Og virkelig bare... Måske er det landmanden. Hægte af den der dag, jeg ved godt, jeg har sagt det før, hægte af sin daglige... Nå, okay, Men så er jeg jo faktisk på den her tur lidt klogere på jer. Ja. Er du også? Nej. Nej. Men prøv at høre, alt giver jo
alt giver jo mening, når man er her, ikke? Altså alt giver jo bare meget bedre mening, end at være i det der loop af daglige nyheder, som er så ligegyldigt, hvor... Altså, det lyder som den største kliché i verden. Jeg er så træt af medietrykket, altså. Siger du, der læser 3 aviser om dagen? Ja, jeg siger jeg, der læser... Jamen, du er fuldstændig ret. Nej, men jeg skal måske også lege med, eksperimentere med min kønnethed. Måske er jeg slet ikke mand. Jeg skal også prøve at være... Nej, men det, hvis man læser politikken, ja, du ved, ikke. Hver eneste dag, ikke, så kan man godt være i tvivl om, nå, okay, men der er ikke noget, der er ikke køn, der er ikke noget, der hedder køn. Nej, det bliver ikke. Nå, okay. Vi kan også bare drikke sig ihjel heroppe, jo. Så er vi ind til Narvik i morgen, ikke? Se om vi kan... Siger bare noget. Finde en ny familie. Du siger det jo sjovt. Hold kæft. Ikke en ny kæreste, men en helt ny familie. Tromsø, her vi kom. Flyver jeg herudover mellem 8 og 10 meter og havner ude på en mark på hovedet.